til de mennesker, der kommer herinde, det er både ældre mennesker og unge mennesker. Skæve eksistenser, og vi altid får en god historie herinde. Du kan blandt andet spille bordfodbold, pool, du kan se live musik. Der er lidt af det. Indretningen er meget trashy, men ikke desto mindre hyggelig. Du føler dig godt tilpas her. Blandt har jeg prøvet at få fortalt erotiske digte af en gammel mand, som sad her.